Dette er videomanualen til den unikke Bulldog. Se den til slutningen. Du vil blive forbløffet og vide alt på 7 minutter. Egentlig ville vi bare give Bulldog et sejt facelift, men hvad der så skete, havde vi ikke forudset. Først beregnede vi vægte, kræfter og forhold, satte en ergonomisk form på og lavede derefter det endelige design. Resultatet kan ikke sammenlignes. Nu holder du en verdensnyhed i hænderne. De fantastiske egenskaber, en enorm slagkraft, der er fint kontrollerbar. For det andet optimal dæmpning for de bedste resultater, og det helt særlige højdepunkt er, at du også kan slå med det. Det er helt nyt. Bulldog fremstilles på præcisionsmaskiner og består hovedsageligt af rustfrit stål, aluminium, silikone og bronze og andre materialer. Overfladerne er nanobehandlet og forseglet. Monteringen udføres i hånden og kontrolleres meget nøje. I startpakken er der til Bulldog 2 slagadaptere med MG-vindstift, som i version 2024 kan skrues direkte ind i Bulldog, og i version 2023 fastgøres med et gevindstykke. På den anden side har slagadapteren et imperialt gevind 5 1618 UNC, hvor dine eksisterende spidser kan monteres. En slagforlængelse med MG-vindstift og MG-vindboring. Dette gør det muligt at forlænge slagadapteren, når du har slagopgaver, der er længere væk. En nøglesnor, som ikke kan genbestilles. Dermed viser du, at du bruger de bedste værktøjer af manualkort med QR-kode til manualen og support. Funktionerne ved trækning trækgaffelen på Bulldog skubbes over optag hovedet på klæbeadapteren, aksen på trækhammers justeres præcist, og vægten trækkes ud med den ønskede hastighed. Trækkraften genereres i det øjeblik, hvor vægten når den indre anslag, og trækkraften overføres til trækgaffelen. Og nu noget strålende logisk, pladen skal deformeres. Udføre en bevægelse, enhver bevægelse defineres i vej og tid. Mangler vejen eller mangler tiden, er der ingen bevægelse. Er slaget hårdt, er impulsen uendelig kort, det mangler komponenten tid, resultaterne er dårlige. Anderledes med Bulldog. Ved at slå mod den bløde fjeder opbygges impulsen langsomt, og metallet får tid til at følge bevægelsen. Imponerende. Lad os spare detaljerne og fortsætte. Vi anbefaler altid kun at bruge indstillingen blød. Dermed er den optimalt indstillet til alle trækopgaver. Både til de store, men til de små og mindste klæbeflader og optimalt til koldklæbeapplikationer. Bulldog er dog et universelt værktøj, og derfor kan Bulldog også indstilles hårdt ved at forspænde fjederen. For at justere hårdheden holder du det lille håndtag fast og drejer vægten i retning af pigene mod uret for blød og med uret, hvis du har brug for det hårdere. Mellem endepunkterne er der 25 hele omdrejninger. Rotationerne kører blødt, så snart du mærker modstand, er endepositionen nået. Drej derefter en omdrejning tilbage for at aflaste anslagspunktet. Forsøg at dreje videre ud over endepositionerne, det er meningsløst. Drej altid en omgang tilbage fra endepositionen. Og nu kommer verdensnyhed nye top ekstra funktion, slagning med Bulldog. Slaget genereres ved sammenpresning af for- og bagdelen. Anslagsfladerne er skjult indeni og er dermed beskyttet. Og her er der igen anvendt den højeste præcision. Der er 3. oktober millimeter plads. Kromlagene ikke skades. Ydre form gør det svært at klemme huden i spalten, men hænderne bør have lidt afstand, da det stadig kan blive smertefuldt. Til slagning er en slagadapter i startpakken, som du kan skrue under MG-vindet på Bulldog. I denne adapter kan du montere imperiale 5 1618 UNC slagspidser, du har masser af. Så er du klar. Du kan nu slå kontrolleret for stavkeplader og rejse kanter uden at skulle ramme noget med hammeren. Ingen glidning og ingen skader mere. For at fungere fejlfrit kræver Bulldog næsten ingen vedligeholdelse. Der er 3 ting, du altid bør være omhyggelig med, for at du altid kan have glæde af det. Fastspændte skruer. Der er 2 vigtige skrueforbindelser, du skal være opmærksom på. Skruen på den forreste del kan om nødvendigt strammes med en umbraconøgle, og rørforbindelsen af vægten kan om nødvendigt strammes med tørre hænder eller handsker med godt greb. Samlinger skal altid være stramme, da der ellers kan opstå skader. De er ved levering sikret med medium-stærk skruesikringslim, så de også kan løsnes igen. Lad mindst 5 dråber olie sive ned i skaftet 2 gange om året. Gerne mere. De fine kuglelejer må ikke køre tør. Indsivningen sker langsomt, da luftspalten holdes meget smalt for at afvise snavs. Finmekanikolie, WD-40 ballistol eller anden ikke harpikstandende olie er velegnet.
Og omhu, Bulldog er ikke et groft værktøj. Det er et præcisionsinstrument til optimal anvendelse af stor kraft med præcision. Pasninger og lejer er derfor lidt mere sårbare. Forurening, fald og misbrug kan beskadige det. Vi anbefaler at bruge de holder til værktøjsvognene. Der er den optimalt opbevaret lige ved hånden. Reservedele. Alle dele af Bulldog 2 bestilles som reservedele. Smådele er altid gratis. Du betaler forsendelsesomkostningerne. Ved andre problemer, send os venligst blot et foto af den beskadigede del eller en film med problemet til en Bulldog, og vi tager os straks af det. Hvis du har spørgsmål om levering, brug eller tilbehør, skriv til os på Supertooldog. Forbedringer vi udvikler konstant Bulldog, og nogle gange kan vi ikke vente. Så tilbyder vi funktionen i butikken, så du kan opgradere Bulldog. Dine idéer er også vigtige for os. Vi bruger godt nok Bulldog hver dag, men hver tekniker er en specialist i sig selv. Vi er meget interesserede i dine idéer og forslag til forbedring af Bulldog eller nyttigt tilbehør. Dine idéer vil blive gennemgået og straks implementeret. Og hvis du ønsker det, vil tilbehøret blive optaget i vores sortiment med dit navn. Så lad os vide, hvilke idéer du har, hvilke forbedringer du kommer i tanke om. Så nu ved du det vigtigste om Bulldog og hvordan du kan kontakte os. Mange tak for din interesse. Kom i gang. Behandl din Bulldog godt og lad den arbejde for dig.